Hvorfor fanden har du ikke gjort rent i stuen? Undskyld, jeg gør det nu. Der er jo allerede rent herinde. Brug dog dine lorte øjne. Hvorfor skal de altid skændes? Jeg gider ikke leve mere. Jeg kan ikke klare det. Der er ingen grund til at leve, når der kun er lort omkring mig. Er du okay, mor? Bare gå ind på dit værelse, skat. Nu er det nok. Jeg tager vores datter med, og vi kommer ikke tilbage. Kom, skat. Vi tager i sommerhuset. Vi skal væk fra far. Mener du det? Ja, kom så. Jeg har hørt om noget, der hedder dialog mod vold. Der kan vi tage hen og få noget hjælp. Det vil jeg gerne. Så kan vi tage derhen i morgen. Men nu kan vi gå ind og lave noget mad. Ja.